Velkommen til vores lejlighed i Lesseps ved Valosin, tæt ved Chamonix. Det er cirka en 20 minutters kørsel fra Chamonix. Og hvis vi kigger lidt rundt på omgivelserne, så det vi ser her om bagved, det er Agietten ved Le Tour og Valme området. Og lige hernede ligger Valosin og liften op der. Der er vandrestier sådan lige rundt om hjørnet, både op til Val Barat og til Loria. Så der er masser af ting, sådan både sommer og vinter, at give sig i kast med. Herude har vi vores udekøkken som terrasse. Vi er ved at lave køkken, og der kommer en anden bordplade på, så grillen kan komme ind og stå der. Og så har vi så indgang til vores lejlighed, hvor vi har køkkenet her med fuld størrelse ovn og mikroovn og det hele. I køleskabet, der plejer vi sådan lige at sørge for, at der er lidt til, når man kommer. Lidt vin og øl og lidt pølse og sådan lidt mælk, så der lige er til at kunne ankomme. Vi har også lidt vin og sådan noget heroppe i. Og ellers så er der også sådan lige basis fornødenheder, så man kan komme fra, altså for eksempel fra, hvis man kommer ned fra Schweiz, så slipper man for at skulle starte med at køre ned og købe ind. Men kan ligesom være her et dags tid eller to, inden man kommer ned til Chamonix og får købt ind. Når man ankommer, så har vi heroppe bag den her, er der en lille hane, man skal dreje på for at tænde for vandet. Hele vores tørreskab her og reolerne her, de står på hjul, så de er lige til at kunne trække ud, så man kan komme til at tænde og slukke for vand og aflæs og sådan nogle ting. Her har vi en computerskærm, hvor der er noget HDMI og noget SCART-stik og sådan noget, man kan koble sig på og se en film eller hvad man nu vil. Og der er også internet her i lejligheden. Her er køjesengen, og det kan enten bruges som lidt sofa eller køjeseng, og man kan så trække hele det her ud til siden, hvis man gerne vil have det lidt mere åbent. Eller man kan have det lukket til som her, hvis man bruger det til at sove i, som har lidt værelse fornemmelse. Og herinde har vi så vores soveværelse. Ja, det er ikke så stort, men det fungerer. Og her har vi så bad og toilet. Og igen, det er noget af det, der ikke er blevet kigget på endnu. Men det er også fungerende. Så kode og sådan til vores internet, det finder vi op på den her. Og det er sådan en meget lang kode, men den sender vi også lige til dem, der lejer vores lejlighed, når der bor nogen her. Så det var lidt kort om vores lejlighed. Jeg kan lige sige, sådan om sommeren, der bruger vi mest haveindgangen her, hvor der er lige noget måtte, og man kan sætte sine sko og sådan noget hernede. Der er også stik, hvis man har noget støvletør, eller man lige skal have tørret sin støvle. Hvor om vinteren, der går vi ind gennem den anden dør, så vi ikke slipper alt for meget med ind. Den bruger vi ikke så tit her om sommeren. Ah, nu skal vi lige have rykket morten her. Så er det her, man så kommer ind. Og det er Oscar. Så. Ja, hvis vi har lyst til at komme ned og leje den, så lejer vi den ud sådan til venner og familie og bekendte og sådan noget. Og så er det bare at give os en besked om, at I gerne vil leje den og høre, om den er ledig. Så velkommen til. Hej.